God aften. Jeg har glædet mig til at være sammen med jer, og jeg har faktisk taget et lys med, som vi skal tænde. Det gætter du nok ret hurtigt, hvorfor jeg har gjort. Det er jo fordi, at den her uge, som vi lige har været i, der har vi fejret en stor mærkedag for Danmark. Vi har fejret 75 års befrielsesdag. Vi har fejret, at vi for 75 år siden slap fri af en ondskab, af en magt, som var over vores samfund. Og de fleste af jer gjorde nok ligesom mig den 4. maj om aftenen, tændte et lys og satte det i vindueskarmen. Vi tændte et lys, fordi at vi skulle markere, at den onde magt, som havde magten over samfundet, ikke længere kunne sige til os, at vi skulle holde vores lys inde bag ved mørklægningsgardiner. Vi markerer, at den onde magt var væk, og vi var sat fri. Vi fik vores frihed tilbage, og det har vi nu haft i 75 år. Og det er værd at fejre og markere. Også for dem, som gav noget, for at vi kunne få frihed. Os, der ikke engang levede dengang. Helt konkret, så kunne lyset nu, efter den dag, komme ud af husene i 45. Men samtidig med er det jo faktisk et helt utroligt godt symbol. Vi tænder lyset for at sprede mørket, for at skræmme det utrygge væk. Og det fantastiske er, at der kun skal et stearinlys til for at smadre mørket. Mere skal der ikke til. Lige nu, der befinder vi os også i en situation, hvor vi har siddet bag lukkede døre og vinduer i lang tid. Og mørket, det er måske mere været angsten, bekymringen om, hvad skal der ske i den her situation, hvor vi er nu. Det har sat sit præg på samfundet. Det har sat sit præg på sjælen. Vi kan selvfølgelig ikke sammenligne det, der sker med det, der skete under 2. verdenskrig. Det er klart. Men der er nogle af de samme ting, som vi bliver ramt af på sjælen. Med at være spærret inde, med ikke at have vores frihed. Så vi har også brug for at tænde lys i den her situation. Vi har brug for at tænde lys, som kan oplyse vores mørke og give os tryghed, gøre os rolige. Vores brødre og søstre, som også er ramt af den her krise. Og man kan sige, at vi oplever det hårdt, men jeg vil sige, at de oplever det endnu hårdere. Det er faktisk sådan, at det er specielt af de fattige og de udstødte, også i vores samfund, som mærker krisen allerhårdest. Og det er klart, at så mærker de den endnu hårdere hos dem, for der er mange flere fattige og udstødte i deres samfund, end der er i vores samfund. Men der er specielt én ting, som har slået mig i snakken med vores der. Det er måske sat en lille smule firkantet op, men det er måske så lige for at gøre det lidt tydeligere, hvad jeg synes, der er lidt forskel på. Her i Danmark, der sætter vi ofte vores lid til, vi stoler på, de materielle ting. Vi har et hus, vi har forsikringer, vi har velfærdssystem, vi har institutioner, vi har hjælpepakker. Vi har nogen, der ved, hvad vi skal gøre i forskellige situationer. Vi er vant til, at tingene fungerer, i hvert fald nogenlunde fungerer. Og det er sådan, at vi let kan blive bundet af det her. At vores håb bliver bundet af, at det hele fungerer i samfundet. Gud kan faktisk nemt blive usynlig for os. I et velfungerende ydre kan Gud nemt blive usynlig for os. I Afrika, nu siger jeg Afrika bredt, det kan man slet ikke, fordi Afrika er mange forskellige ting. Nu siger det alligevel. I Afrika, der er de meget bedre til at klynge sig til håbet om Guds indgriben i vores liv. Fordi de har ikke andet at sætte håbet til. Det eneste, der er tilbage, nu hvor der er ingenting. Dagligt, der er det ikke kun under en coronakrise. Men det er særligt slemt. Så er det så en opfordring til, at vi skal sælge alt, hvad vi ejer, så håbet om Gud kan blive tydeligere i vores liv. Lidt ligesom den rige unge mand fik at vide. Ja, det er værd at tænke over.
Men det er ikke det, der er min pointe i aften. Min pointe er, at vi må, uanset vores personlige situation, hvorhen vi er på verden, hvorhen vi er på kloden, håbe på Gud vores liv. Det med håbet om Guds indgriben og lyset, der spreder mørket, jamen det hænger jo sammen. Vi kan faktisk sige, at selvom vi markerede 75-årsdagen for friheden fra 2. verdenskrig, ja, så har ondskaben jo faktisk ikke sluppet sit tag i os. Ikke i danskerne, ikke i nogen andre her på jorden. Den er her stadigvæk, ondskaben. Vi har stadigvæk brug for at tænde lys. Vi har stadigvæk brug for at få håb, uanset om der er krig, pandemi, eller vi har en dejlig aften efter en solbeskinnet dag. Så er der stadigvæk brug for, at der skal tændes lys, at vi skal få håb. Mørket er her stadigvæk. Vi skal have spredt mørket, og der skal tændes lys. Vi hører i begyndelsen af Johannes evangeliet om lys, der kom til verden. Et lys, som mørket ikke kunne vinde over. Lidt mere konkret hører vi om, hvordan lyset bliver født på jorden julenat. Det kan vi læse om i juleevangeliet hos Lukas. Julenat, der vidner stjernen om, at der er født en frelser, som kan give håb, som kan befri os fra mørket, som kan befri os fra det onde og give adgang til Gud. Ham, der blev født der, han er håbets kilde, og det skal vi huske på. Nu er det bare sådan med os mennesker. Vi er ret gode til at glemme, og det gælder faktisk også det her håb. Vi er ret hurtige til at glemme det håb, vi har fået. Og som sagt, i den vestlige verden, så kommer vi let til at sætte vores håb til det materielle, det vi kan se, det vi kan sige, jamen det er godt, vi har det, så er vi i hvert fald sikret på en eller anden måde. Udgangspunktet for det, som jeg allerede har delt, men også som jeg kommer ind på nu, det er faktisk en beretning fra Johannes evangeliet kapitel 11, hvor vi kan høre om, hvordan Lazarus bliver op fra de døde. Kapitel 11 bagefter. Det er et rigtig spændende kapitel, og jeg kommer slet ikke ind på alt det, som er i det kapitel. Beretningen fortæller os om to søstre i Betania, som sender bud til Jesus, fordi deres bror er faktisk gode venner med Jesus. Men Jesus er ikke lige i området, så der går noget tid, før han kommer. Og rent faktisk, så dukker han først op 4 dage efter, at Lazarus er kommet i graven. Med andre ord, så er alt håb ude. Altså, alt håb om, at han kunne blive rask igen, det er dødt. Så hører vi, at Martha går Jesus i møde og siger til ham i kapitel 11, vers 22, Herre, havde du været her, så var min bror ikke død. Men selv nu ved jeg, at hvad du beder Gud om, det vil Gud give dig. Hun erkender altså, at han er død. Og samtidig med, så åbner hun for, at Jesus rent faktisk kan gøre noget. At der er en mulighed for, at Jesus kan gøre noget. Noget, der ligger uden for fornuften. I deres samtale med Jesus, eller i deres samtale, der siger Jesus til hende i kapitel 11, vers 25, Jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du det? Det svarer hun ja til. Efter det møder Jesus så Maria, og hun siger til ham lidt senere, kapitel 11, Herre, havde du været her, var min bror ikke død. Hun tænker altså også, at Jesus kunne have gjort noget. Han kunne have gjort, at Lazarus ikke var død. Men som jeg fornemmer det, så mærker hun ikke, at han også nok kunne gøre noget ved, at han er død nu. Altså, en dødeopvækkelse, det tror jeg ikke, hun har i tankerne. Herefter går det ud til graven. Og Jesus, han beordrer graven åbnet. Og Martha siger til Jesus, ej, det er en dårlig idé. Han stinker faktisk allerede. Det er 4 dage siden Jesus. Hun er klar over, at det strider imod al fornuft, at den grav skal åbnes. Derefter så beder Jesus.
og Lazarus kommer ud af graven. Og det er jo fantastisk. Som sagt, så kan jeg ikke nå ind om alle de fine detaljer, der er i den her tekst. Men det, vi skal have fat i aften, pointen i aften, det er, at der er et håb, som er stærkere end døden hos Jesus. Fornuft er forsvundet ud af situationen. Der, hvor fornuften er forsvundet ud af situationen, der er der også håb. Alle Lazarus' nærmeste, inklusive disciplene, de havde mistet håbet om, at han kunne blive rask. Og som Martha sagde, han lugter allerede, det er 4 dage siden, Jesus. Det sidste gran af håb var væk for dem. Så Jesus, han står der, fuldstændig stillet over for det umulige i alle de mennesker, der stod omkring ham. Deres øjne sagde bare, hvorfor skal den grav åbnes? Jeg ved ikke, om du kan forstå eller sætte dig ind i, hvordan den her situation vil være. Det vil svare til, at Jesus han kom tilbage til en begravelse, vi har været til, og så siger han, nu skal vi have den kiste gravet op, eller endnu mere, nu skal den urne op. Jeg tror, mange, der stod der, de var lige ved at gribe ind, fordi det er jo nærmest gravskænderi, som Jesus har været i gang med. Men så råber Jesus, Lazarus, kom herud, og Lazarus kommer ud. Hvad sker der så? Det står der ikke 100%, men jeg er helt sikker på, at hvis det skete i dag, så vil vi lige stå en lille smule paf. Nogen har måske gnedet sig ekstra i øjnene, eller knæbet sig i armen, måske lige frem besvimet. Det er meget mærkeligt, det der sker. I virkeligheden så handler det jo her jo slet ikke om Lazarus. For det viste sig jo, at han skulle dø senere. Nej, beretningen her, det handler jo om Jesus, og det som han kan, og det han er. Det, der skete i Betania, det var et tegn. Det var en forsmag på noget. Det er en prøve på det umulige, som vil ske, når Jesus han dør og opstår senere i historien. Også hvad der vil ske ved opstandelsen på den yderste dag for alle dem, der følger Jesus. Beretningen her kan give svar på mange spekulationer, som vi kan have omkring det her med, hvad der sker efter døden. Når vi for eksempel har sænket en kiste i graven, så siges det meget smukt, at jord er du kommet, til jord skal du blive, men af jorden skal du igen opstå. Men vi ved jo godt med vores fornuft, at det fysisk set er umuligt. Og hvis der er tale om en brænding, så virker det faktisk endnu mere usandsynligt at sige, at af jorden skal du igen opstå. Eller hvad med dem, som døde for 1000 år siden i troen på Jesus? Hvordan skal de gøre det, når nu der ikke umiddelbart er flere jordiske rester tilbage? Hvordan kan man i ramme alvor sige, at man skal opstå igen af den samme jord? Jeg tænker, du selv kan fortsætte rækken af indvendinger mod det her. Det bør i hvert fald ikke være svært for dig at finde på nogle indvendinger, fordi det er ifølge alle menneskelige beregninger bare umuligt. Det kan ikke lade sig gøre. Jesus han vil vise alle, at det, der er umuligt for os i vores forstand, med vores forstand, det er muligt for Gud. Han vil vise, at Jesus han kommer igen en helt almindelig dag i vores kalender. En dag, hvor vi måske er på arbejde, eller måske har fri, måske skal bilen synes. Jeg tænker, hvis det er en dag, hvor jeg skal tandlæge, så kunne det være fint, han kom inden tandlægebesøget, så jeg slap for det. Men det fortsætter altså ikke med at være en helt almindelig dag. For Jesus kommer igen på himlens skyer, så alle kan se det. Ikke som første gang som fattig i en stald, lagt i en krybbe. Nej, i herlighed, og alle skal bøje knæ. Og den dag skal det umuligt ske, at døde står op fra deres grave. Overskriften for i aften er, så længe der er håb, er der liv. Måske undrer du dig lidt over den overskrift. Fordi det ligner noget, du har hørt før, alligevel så er det måske ikke helt rigtigt, som det plejer at være. Og det er faktisk rigtigt. Normalt så lyder ordsproget, så længe der er liv, er der håb. Og det er faktisk et gammelt romersk ordsprog fra en romersk vismand.
Og det er så blevet et ordsprog også hos os. Så længe der er liv, er der håb. Det vil sige, kommer vi til en såret mand, og han trækker vejret, jamen så er der jo håb for, at han kan blive rask. At han kan få det bedre. Men det er faktisk omvendt. Ja, ikke helt. Fysisk set er det ikke omvendt. Men reelt set, i virkeligheden, så er det omvendt for et Guds barn. Så længe der er håb, er der liv. Vi kunne sige, så længe den sårede mand trækker vejret og håber på Jesus, så er der liv, om end han dør. Vi kan læse i Hebræerbrevet kapitel 11, vers 1. Tro er fast tillid til det, der håbes på. Overbevisning om det, der ikke ses. Vores tro er altså fast tillid til det, at Gud kan gøre det umulige. Overbevisningen om, at det usynlige i denne her verdens øjne, det er faktisk sandt og muligt for Gud. Vores tro er håbet om, at om jeg dør, så skal jeg faktisk leve videre sammen med Jesus. Endda et sted, hvor der ikke er krig eller pandemi eller tandlægebesøg. Så er der faktisk kun et spørgsmål tilbage i min taletid i aften. Og det er egentlig ikke mit spørgsmål. Det var et spørgsmål, som jeg allerede har citeret fra Johannes evangeliet her, kapitel 11, vers 25 og 26. Et spørgsmål, Jesus stiller til Martha, og han stiller det sådan set også til dig. Jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du det?